Altså at blive forbundet med gasolin, det var jo i starten var det irriterende. Jeg spiller jo ikke gasolin længere, vel? Og nu er jeg mig selv, og, eller nu spiller jeg med dem der, nu spiller jeg med et band, der hedder sådan, ikke? Hvorfor snakker jeg om gasolin hele tiden, når jeg nu spiller med dem, ikke? Og nu er det 5 år siden, nu er det 10 år siden, ikke? Og tiden gik, ikke? Og folk blev ved med at snakke om det der gasolin, ikke? Hvilket også er grunden til, at vi sidder og laver det her nu, ikke? Fordi, nå ja, men altså, så lad os da få det dokumenteret på en eller anden måde, ikke? Få det ud af verden, ikke? Altså, så meget vi nu kan, ikke? Men samtidig skete der også det, at eftersom jeg bliver mere moden, eller ældre, eller hvad man skal kalde det, ikke? Mere affældig, jo mere gik det også op for mig, at det havde jo også været en meget, meget skøn tid for mig selv, ikke? Det var jo min ungdomstid. Og lige netop i de meget vigtige år, der hvor man modnes fra ganske ung mand og til rigtig voksen mand, ikke? Lige i den periode, der var jeg så heldig at møde de bedste kammerater, jeg nogensinde har mødt i mit liv, ikke? Har du mistet det gyldne håb, som du fik i gave ved din barnedåb? Og går du tanker i en lukket ræn, og er du blevet ingenting, så kom og dans natten lang til tonerne fra en sirenesang. Lad os glemme os selv i de barmhjertige tider. Jeg er jo fra 1942. Og jeg er en af den slags, der med et lidt ulækkert udtryk skulle have været en plet på landet. Min far har jeg ikke nogen rendring om, men han var ude af billedet meget hurtigt. Til gengæld levede jeg så alene sammen med min mor i de første 7 år af mit liv. I begyndelsen var det hjemme hos hendes forældre, min mor og morfar. Og på en eller anden måde blev jeg jo sådan en slags ting, som ligesom skulle overstås og klares og ordnes uden for mange dækdar og uden for meget frøvl. Når jeg kom hen til min mormor, der sad i lænestolen og kravlede op på hende for ligesom at få et kram eller et eller andet, så sagde hun sådan en overbærende tone, så sagde hun, nå, skal du have dine 5 minutter? Og så skulle jeg fandme ikke have nogen 5 minutter eller noget. I al den tid, jeg sådan var overladt til mig selv, der opstod der ligesom sådan en søgen efter noget. Og interesserede mig tidligt for religion og altså forskellige slags religion. Støj og stilhed veksler i Japans religioner. Ikke langt fra Yamabushiernes trommer ligger tempelhaven, der er skabt af sten og sand. Her kan man tavs jagtage den forenklede skønhed, og opdager måske, at munkens rive skaber havets bølger. Tenkosans lære er ikke religion, og alligevel er det måske religion, for fremst tro er religion. Altså, ja, jeg var nok det, man kalder en enspænder, ja. I skolen gik det ikke så godt. Altså, jeg var jo en af de der rødder der, ikke? Som ikke kunne finde sig til rette med skolen. Og
en af dem dernede på de bagerste rækker, der synes det var sjovere at sidde og lave ballade. Men på et tidspunkt fik vi lov til at tage nogle grammofonplader med og spille for hinanden, mens vi spiste vores mad. Og en dag der var det Willy Jønsson, som jeg gik i klasse med, der kom med Louis Armstrongs Basin Street Blues. Og der greb jeg mig selv i, at da den blev spillet, der stod jeg og tykkede i takt med løbpostejen der til Basin Street Blues. Vi blev meget hurtigt enormt gode venner og havde musikken sammen. Og hans hjem havde en varme, som jeg sugede til mig. Jeg kan kun huske blide ting for min opvækst, for min barndom. Der er ikke nogen knaster. De første rindersbillede, jeg får, det er bare den her gård. Det var meget rummelig og fin. Det var rar. Så var min far vild med opera. Og det er de første ting, jeg kan huske, det er, at de spillede operaplader. Han spillede Benjamin Gigli og Jussi Björling. Og han diskuterede altid, hvem der var bedst. Men jeg tror nok, han blev enig med sig selv om, at de var lige gode. Vi får et sammenhold, som sådan set egentlig bliver ved, indtil vi går ud af klassen, som så er realeksamen. Vi får begge to en enormt dårlig realeksamen. Musikken blev nok for mig en vej ud af det der kærlighedsløse sted, jeg kom fra. Jeg kom i lære, og der træffede sig nogen, der også spillede musik. Og vi begyndte så at spille sammen. Og vi blev jo the talk of the town i en vis forstand. Altså, at vi var de her avantgarde folk, der spillede den her utilgængelige musik. Indtil at Beatles og Stones kom frem. Så pludselig så røg fokus bort for os, og i den grad til den elektriske musik. Og jeg kan huske, i begyndelsen, der havde vi ikke meget til overs for det. 3-4 akkorder, og hvad så? Samtidig med, at det alligevel trak lidt i os, ikke? Fordi der var jo noget i det. Og det sidste nye og helt hot og så videre, det skulle man altså hen på Radio Luxembourg for at høre. Det var om natten, og den interfererede lidt. Den lå lige ved siden af Danmark, så det var nogle gange så overtog den ene, og nogle gange kunne man høre den anden og sådan noget. Det var en nat der, at jeg første gang hørte Jimi Hendrix. Hey Joe. Her er han, ikke? Brugte gitaren på en måde, som den aldrig var blevet brugt på før. Man kunne komme ud og flyve med den. Jeg var helt afklaret med, at det var sådan, det skulle være. Og tændt som en i helvede, vil jeg sige. Jeg er født i København. Lige da jeg var begyndt at gå i skole, der flyttede vi ud i Nordvestkvarteret. Det er, hvis du kører ud af Nørrebrogade, så kommer du til Højbanen.
Og så kommer Frederikssundsvej, og der starter noget Vestkvarteret. Og så boede jeg cirka en lille kilometer ud af Frederikssundsvej. På en sidegade, der hedder Mågevej. Og så da jeg var 5 år, der blev min mor og far skilt. Altså, jeg kan næsten ikke huske ham, fordi han smuttede, da jeg var 5, ikke? Og vi havde jo stor frihed. Min mor, hun var altså kontordame. Hun var også en lystig dame, så hun gik jo i byen. Hun købte en skjold burnevin, hver den første, den med tyren. Og så sad hun og lavede sig en salat, og så satte hun Trivelos Paraguayos på gramofonen. Og så sagde hun, ja, jeg er ligeglad, nu skal jeg til Spanien. Og jeg fik jo selvfølgelig en biografbillet, og det var store sager. Og så var Odysseus med Kirk Douglas kommet. Og så rullede den her over skærmen, eller over lærredet, Odysseus med Kirk Douglas. Det var totalt banebrydende for mig. Down sail. We're going to land. Land? I beg you, Ulysses, we don't know what we'll find behind those rocks. En fri mand. No, but it'll be interesting to find out. Mennesket, der er bange og alligevel tager sig sammen til at være modige. It's enormous. Da de kommer til Polyphemus og søger Kyklopen, den enøjede kæmpe, og så siger en af mændene, jeg synes, at vi skal gå ned til skibet igen. Jeg synes ikke, at vi skal være på den her, fordi jeg tror, det er en gud, der er gået her. Så siger Odysseus, eller også en mand med meget store fødder. Altså på den måde er han frygtløs, ikke? Eller ikke frygtløs, for han er jo bange, ikke? Men han skal lige se, hvad der er rundt om hjørnet. Hele tiden. Ja, det er en ting, som jeg aldrig har kommet over, som bliver ved med at rumstere i mig, som en urefortælling. Og du er ikke en fri mand, hvis du ikke tager chancer. Hele sommer, der legede vi Odysseus. Efter skolen, da vi går ud der, der interesserede jeg mig for at spille musik, og jeg var fuldstændig vild med at spille med nogen. Så flytter jeg ind i noget, der hed Sofiegården, som var en gang faldefærdig huse, som man havde fået lov til at flytte ind i. Der var fuld tryk på. Og det var der, hvor jeg så egentlig først begyndte at spille med nogen, der hed Exploding Mushroom. Alene navnet, ikke? Exploding Mushroom, det siger sådan en del. Altså, vi tog gavmildt af alt, hvad der var i halsynogener, altså simpelthen ned for ligesom at opleve noget. Det var et fantastisk smeltedigel af mange ting, der fungerede. Og det fungerede virkelig sjovt. Jeg synes, det var væmmeligt. Jeg brød mig ikke om det. I 65, da jeg begyndte på seminariet, der kom jeg ind i det, der blev Sofiegården. Og så dengang var kondemneret lejligheder og tredje baggård og ting og sager, ikke? Og Kofods skole lå lige overfor med alle de der dronebolde der. Jeg kunne slet ikke se noget sjov i det, vel? Jeg kunne ikke... Jeg tænkte, jeg glæder mig til at blive skolelærer og få råd til en villa ude i Gentofte, ikke? Altså, og få råd til en MG sportsvogn og sådan noget, ikke? Men jeg husker, jeg stod sammen med en, som jeg havde været på højskole med. Og så stod vi sådan en efterårsaften nede i Dronningsgade og drak en høgerbajer. Så kom der sådan en lang fyr, der sådan, ja, en tynd fyr gående over på den anden side af gaden. Så sagde han, der går sgu Eirik Skaløe. Så sagde jeg, hvem er det? Kender du ikke Eirik Skaløe og Stæbulvene? Det er sådan et beat-orkester, der synger på dansk. På dansk, nå? Min elskede, nu er jeg kommet tilbage fra et... Fra det øjeblik, kan jeg huske, der begyndte hippierne at komme. Og jeg tænkte, hvad fanden er det for noget? Og de holdt jo til i Sofiegården, lige der, hvor jeg var. Ikke? Der så jeg dem der med narnhår, mand. Og, hey, mand. Ej, du ved, den er ikke, og det er ikke cool. Jeg tænkte, hvad fanden er det for noget, det der? Ikke? Hvad kører den på? Ikke? Så kunne jeg godt høre, at de spillede musik, du ved, og der var noget i det. Ikke? Og det der budskab, de havde med, at man skulle være ligeglad med penge, og man skulle leve ydmygt, ikke? Der var jo sådan, det var jo helt, det lignede noget fra Bibelen, altså. Det var, hvor Jesus sagde til sine folk der, smid, hvad du har i hænderne og gå med mig. Så jeg, det er den, ikke? Den er da bare helt rigtig. Så blev jeg lærer. Ude på en skole på Amager. Når jeg så stod og hørte ungerne i et eller andet, en lektie eller sådan noget, ikke? Så lige pludselig var der en dag en af ungerne, der sagde, Larsen, hvor er de henne?
Nå, ja, der stod jeg jo altså og spillede guitar et eller andet sted, ikke? I mine drømme, ikke? En dag, jeg var kommet ind i Sofiegården. Jeg kom ud fra skolen, og jeg havde haft en hård dag, man. Altså med nogle... bare nogle dårlige timer, ikke? Så jeg Jønsson. Jeg havde set ham et par gange på gaden. Og han havde lige været i bad, så sagde jeg, hvor tager du bad hen? Over på Kofod skole. Nå, der var en badeanstalt der, det er gratis. Så jeg, nå, der er nogen, der lever livet klokken og to om eftermiddagen, ikke? Så sagde jeg, hvad lever du af? Så går jeg med post. Så sagde jeg, hvad laver du så resten af tiden? Spiller og hygger mig, ikke? Så jeg, det er da sådan, det skal være. Det vil jeg da også. Hvis han kan, så kan jeg da også, ikke? Det blev den der stemme, det er ved med at sige. Og så den anden der, ja, men du ved, du har gået 6 år, og du skulle, jeg ved ikke, hvor meget studiegælder. Du skal lige kende dit ansvar. Du har et barn og en kone og ting og sager, ikke? Og så den anden der, hvad så, du ved, ikke? Against such obstinacy, even the gods have no power. Go then, if that is your choice. Summer som arm, da julen kom, så sagde jeg op. Og tænkte, nu må der skulle ske noget andet. Det første step, det må være at få en elektrisk guitar og en forstærker. Og der var jeg flyttet fra Christianshavn, og så damen, så siger hun, jamen så passer du unge, der var unge 3 måneder gammel. Og så sagde jeg, det er fint, det passer mig fint. Jeg havde ikke det mindste lyst til at arbejde nogen som helst steder med. Og så ned i park barnevognen og 4 flasker, du ved ikke, og ham i en lift ned i barnevognen. Og så ud til Christianshavn igennem Kongens Have. I ekspresfart, jeg kunne gå derud på et kvarter, jeg havde båndhorn på barnvogn. Bare af vejen, du ved, og sådan noget, ikke? Nu var jeg en af dem, der kom gående ind ad gaden med en elektrisk guitar. Jeg var blevet en af dem, ikke? Langhåret og med elektrisk guitar. Det var da fantastisk, ikke? Jeg kunne de der 6-7-8 akkorder, ikke? Så sker der det, at jeg møder Willy Jønsson igen, næsten helt tilfældigt, for at vide, at han er flyttet ind på Christianshavn, og han er begyndt at spille elektrisk bas. Jeg tænkte, nej, hvor skæg, jeg er begyndt at spille elektrisk guitar. Så howdy bowdy. Lad os jo platterne sammen og lave band. 10, 9, forberedelserne er i gang. Vi får månevandring i nat og ikke i morgen tidlig. Så i 69, det år, da de gik på månen, så bankede det på døren op i Rømersgade, så var det Jønsson. Så sagde, nå, dag, du ved, og sådan noget. Hej, hvad vil du, ikke? Jamen, ham og en kammerat, de var ved at lave et orkester, og de ville gerne have, at jeg skulle være sanger, men jeg skulle ikke spille guitar. Men de ville gerne have, at jeg var sanger. Nå. Så sagde han, hvem spiller guitar? Ja, det hedder Frans. Men han god? Nej, han er lige begyndt at spille på guitar, sagde Jønsson. Jeg havde et meget aflangt bord, som var sådan en egetræsplanke, og det havde jeg så fået stavlet nogle ben på, og så havde jeg nogle stole. Og der sad vi og høvlede første gang, Kim, mig og Frans, og langsomt pejlede vi os ind på hinanden. Det er altså hele den klasse, hvor han bevæger sig fremad ned fra en halv, ned med en fod i minuttet, halvanden ned, 70. Fremad, fremad, det er godt. Her var der kom en fyr ind og spille en rolle i mit liv, som jeg umiddelbart ikke ville have connectet med. På den led, at han for det første var meget grøn, rent musikalsk. Han prøvede selvfølgelig at give det udsigt, at han var verdensmester i musik og vidste alt om det. Det gjorde han bestemt ikke. Men man får den her sådan, oplevelse af intensitet. Ikke? Og så kom den officielle meddelelse. Houston, ørnen er landet. Så det var ikke et spørgsmål om, vi ses på fredag, ikke? Det var i morgen. Vi skal jo have en tromslager, og lige pludselig står Bjørn Uhlbjerg der, og det siger sådan også med det samme. Klink, Bjørn Uhlbjerg, du passer lige ind i selskabet. Fint, her er du. Her er vi. Nu er vi den kvartet, vi skal være. Ligesom Beatles. Man kan jo spørge sig selv, hvorfor man fuldstændig sådan med begge ben i vejret bare kaster sig ud i det her. Men for mig var det jo meget
var det jo så, for det første var det jo en inderlig ting. Altså for det første var det noget, man ønskede brændende. Man ønskede brændende at komme til at spille noget musik. Det var det eneste, man havde lyst til at lave. Og det var lige fra man vågnede om morgenen, til man gik i seng. Vi kunne ikke snakke om andet, end hvad vi foretog os i den retning. Kims og mit ægteskab røg i samme anledning. Og det var ikke, fordi vi havde nogen chance, selvom det lyder ordentligt. Vi kunne ikke undgå det der. Simpelthen ikke. Det der var noget, vi skulle. Første gang, jeg hørte dem, var i Revolution. Det havde virkelig en power, det synes jeg. De ville frem. Det var helt tydeligt. Og den energi, folk udsender, når de vil frem på den måde, den var meget smittende. Så begyndte jeg bare at fotografere dem. De var så søde og skønne og charmerende. Og nå, det er et fint billede af Frans. Meget sådan indelukket og sådan cool. Yes. Frans var sådan en myndig person, som man lyttede til, hvad han sagde. Og han havde jo mange års erfaring som jazzmusiker, plus at han havde været med til at producere plader. Så jeg synes bestemt, at han havde noget at skulle have sagt i det orkester. Der er et skønt billede af Kim. Sang og spillede altid. Sådan husker jeg ham. Med stor mund og fuld skæg og svede og tøje og t-shirt og kofferbukser og kæftet op og lån mig lige og stik mig lige og kan jeg ikke låne en smøg og jeg vil godt have til en øl. Og han var sådan lidt den der barnet, ikke? Man sådan siger, lad nu være, ikke? Altså, vær nu lidt stille for fanden, ikke? Mens de voksne taler, ikke? Prøv at høre min sidste sang her, og så høvlede han løs i en halv time eller sådan noget lignende. Der var en form for uskyld omkring ham, men samtidig var han også en pine i røven. Og det var der mange, der havde det lidt svært med. Altså. Nogle, der ligefrem kaldte ham kimpanse, for at understrege den der mangel på situationsfornemmelse, han havde. Jeg tror, han har tænkt, jeg var lidt dum. Men den, der kunne lave sangen, det var mig. Ikke? Eller det var ikke noget, jeg var klar over, men det påstod jeg, at jeg kunne. Ikke? Så gik Kim hjem, og så sad han og høvlede løs på sin akustiske guitar til klokken 5 om morgenen. Og det gjorde han hver dag. Så derfor, hver anden dag, kom han jo ned og sagde, jeg har lavet et hit. Oh yeah, der er mange, mange kugler, der går min næse forbi. Og når vi så hørte det hit, han syntes, han havde lavet, så kiggede Ville og jeg på hinanden, og så sagde vi til Kim, den må du nok gemme til solpladen. Plus, han har i hvert fald tænkt, det var irriterende, at jeg ville spille på guitar. Ikke? Og Jønsson der, ja, det kommer ikke. Ja, det kunne have lyttet godt, hvis ikke Kim spillede på den guitar. Det blev det store traume i starten af orkestret, i hvert fald for mig. Så slap jeg den. Jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skulle lave, når der var soloer. Der var lange soloer. Frans, han spillede lange soloer. Jeg husker en gang, da vi spillede op i Tylejen, da Jønsson havde gået sådan en kort ledning. Han kunne ikke nå over til Frans, vel? Og Frans, han havde spillet solo i 10 minutter eller sådan noget. Og han blev bare ved og ved, ikke? Og hippie, han stod nede foran og danse. Lige pludselig hørte sådan et råb i mit øre, så kiggede, så stod Jønsson. Stop ham! Stop ham! Så gik jeg Frans. Roligt, der skal synges igen, du ved. Ja, wow, du ved, sådan noget. Han snakker jo engelsk hele tiden. For mig var det en forfærdelig tid, det der, ikke? Det må jeg sige. Vi spillede af helvede til, altså, og det gjorde vi, fordi vi, altså, der var jo, kan man sige, tre af os, der var nybegyndere på vores instrument. Altså, henholdsvis mig, Kim og Frans. Den eneste, der ikke var en nybegynder, det var, synes jeg, Bjørn Ulebjerg. Jeg synes jo allerede på det tidspunkt, at Kim havde en god stemme. Jeg vidste jo også, at Frans havde nogle evner, fordi jeg vidste, at han var musikalsk.
Er I ved at blive varme og sådan noget? Vi havde det der ukulele. Det skal nok gå. Det skal nok komme. Du skal bare spille masser af job, så bliver det bedre. Sommeren 70, hvor vi spillede inde i Boom Inn, som det hed. En undergrundsklub, hvor der foregik alt muligt. Teater og digteoplæsning og musik og alt muligt, hvor folk lå ned og lyttede. Der kom der så pludselig en instruktør, filminstruktøren Franz Ernst, ned og hørte os. Og han fandt ud af, at han godt ville bruge os til sin film, han var ved at lave på det tidspunkt, der hed Angående Lone. Sådan en socialrealistisk sag. Og så fik vi opgaven. Og fedt. Hvorfor er du her egentlig i dag? Fordi jeg har fridag. Hvad fanden? Er du ikke glad for at se mig? Bevares, det ved du, da jeg er, Lone. Vi blev sat ind i filmen, når vi var ude på Asa-studierne, hvor vi sådan, prøvede at spille lidt til filmstrimlen, der kørte op på lærredet, for ligesom at få en idé om, hvor vi skulle hen med det, og hvad stemningen var, og så videre. Kontakt, jeg går. Ja, det synes jeg, du skulle gøre, dit hvide sviner. Lige mod med dig. Kraft, den lille kurs i røven, hvor jeg lide med. Jeg kunne ærligt have brækket mig. Kim havde den her synes, rolle med at skrive sang, hvor at... Nogle af de der første ting, han præsenterede for os der, det synes jeg ikke, jeg kunne bruge til noget. Så er der pludselig en, han spiller. Og da jeg hører den, der kunne jeg ligesom fornemme, hey, den der, den er all right. Little girl. Det har noget at gøre med de der to akkorder og så den sanglinje, der ligger ovenpå, som klæder hinanden mægtigt godt. Jeg er i stand til at flette min guitar ind i det der, ikke? Så det ligesom kommer til at passe sammen et eller andet sted. Og er med til at befordre den der længselsfuldhed. Is all confusion. There she is, watching the sun. Vi var alligevel på en eller anden mærkelig måde klar over, at det var derhen, vi skulle. At det var sådan her, det skulle lyde. At det var den her stemning, vi skulle ramme, uden at vi kunne sætte ord på det i den forstand. På pladeselskabet Sonet. Og en dag går døren op, og fire voldsomme mænd kommer gående og går lige igennem kontoret og ind og sætter sig på bossens sofa. Og jeg tænkte, hvad fanden foregår her? Vi har en guldand. Vi har en guldand. Ikke et guldæg, vel? Men en guldand. Jeg ved ikke, hvor de havde det fra.
Men så, da de nu var der, så skulle vi så høre deres single. Jeg kunne godt lide Kims stemme, og så synes jeg, det var rent melodimæssigt. Det var en klasse over det meste af det, jeg har hørt. Det synes jeg, at vi skulle udsende. Pludselig kommer der nogen, som kan lave en kort og klar melodi. Og det faldt jeg for. Jeg tror, den solgte alt i alt 246 eksemplarer. Men jeg var ikke i tvivl om, at det der band havde et eller andet. Altså, jeg var ikke i tvivl om, der skulle ske et eller andet. Men da vi gik i Farvergade og spillede der, og havde lydprøver der om eftermiddagen, hvor vi var alene dernede og så videre, så var der jo også nogen af folkene, der gik og rydde op og gjorde ved. Og de satte jo noget musik på højtaleren, mens de gik rundt og gjorde rent, og hvad de nu gjorde. Og en af de ting, der røg på der jævnligt, var Steppeulvene, hvor Eik Skaløe synger på dansk. Og der kunne jeg ligesom se på Kim, at han lyttede efter det der. Han stoppede ligesom op og... Itty, bitty, tell me to Nepal. Og så sagde det bare... Bojo! Vi skal synge på dansk. Simpelthen, man. Det der, man. Det er bare 100 gange federe at synge på det der engelsk, som ikke har en skid forstand på alligevel, ikke? I kunne lige pludselig høre, at der var en, der mestrede det danske sprog. Så vi kan nå det. Vi har brystkarameller ved. De her ord der. I vores trystkarameller ved. Det hele det der samme sur, men det gjorde bare, at jeg sagde, at jeg skal synge på dansk, simpelthen, ikke? Det synes herr Beckerli bestemt ikke, vi skulle med. No, no, no. Rock'n'roll is American. Jeg var den, der var overbevist om, at rock'n'roll var en amerikansk kunstform, og at det skulle blive på amerikansk engelsk, og man skulle være tro over for det. Det der danske, det kunne altså ikke bruges til noget, hvis det var for alvor. Fransk gav ikke en døjt for det der Kim ville, de der danske tekster og sådan noget. Han synes det var så latterligt. Og der kom de der skænderier altså op på et plan, hvor Bjørn ikke kunne holde det ud. Det endte med, at Bjørn pludselig kom en dag og sagde, at han ville holde op. Og det hang meget sammen med, at han havde det der skønne orkester, Skovsen Ingemann, som han var så glad for. Og hvor der var en helt anden tone. Der var ingen, der skændtes. De var selvfølgelig ikke enige om, at de ville synge dansk. Der havde vi nogle kampe, og jeg var i den ende af fødekæden, hvor som de var afhængige af, for de var så skideglade for at få en pladekontrakt. Så der kunne jeg så ligesom bruge min power til at sige, at det skal altså være på dansk, ikke? Så sagde Frans, okay, vi kan tage op i min mors sommerhus, og så kan vi se, om vi kan lave nogle danske tekster, ikke? Den dag, vi skulle afsted, det kan jeg huske lige så tydeligt. Vi havde en chauffør, der hed Hvide. En lang albino en. Så var Frans ingen steder at finde. Vi sagde, vi skal op til Rørvig til hans sommerhus, og det hele er forberedt, og vi har små madpakker og det hele, ikke? Så kører vi sådan rundt i byen på Morfå. Vi har gruppens guitarist Frans Beckerli i studiet. Og Frans, hvordan står det til i Gasolin? Ja, for øjeblikket står vi uden trommeslager, ikke? Og samtidig er den her single nok den sidste, der sådan kommer med engelsk tekst, ved det, at vi ligesom er ved at lave nye numre med dansk tekst, ikke? Pludselig inde ved rundtårn, der så vi Frans stå. Jeg ved ikke, hvad der skete med ham, det er altså... Hvad skete der med dig der, Frans? Ja, wow. Mekaniksplan. Ingen anden depression eller et andet. Der var jo pinlig tavshed, ikke? Og vi kørte op til Rørby, arm der hvide. Det andet skulle altså ikke have noget at hænge ud sammen med os, vel? Fordi Bjørn han var lige holdt op, og der var lige resterne af en synkeskud. Det var også tre, ikke? Og det var et rigtig super trip, ikke? Og alle på kant med hinanden, og der var ikke nogen glæde nogen steder, vel? Hvide han sagde bare, jeg kommer og henter dig med et par dage. Jeg kørte han igen. Så skal man så til at digte på dansk. Så skal man altså være digter. Og der opstod selvfølgelig nogle vanskeligheder.
Så Jønserne sagde, nå, nu skal der fyres op, der var en pejse. Og så fyrede han op, så sveden den drev af sig fra. Han sagde, are you kidding? Det skal være varmt. Hvorfor fanden skal det være så helvedes varmt, sagde Frans og mig. Det skal være varmt. Vi kan lave noget, vi rigtig kan lave nogle tekster. Så det på, det er sine skillerede øjne der. Vi skulle bare lave noget, altså, så der var en tekst, ikke? Men det skulle selvfølgelig ikke være det rene vrøvl, altså det skulle være ordentligt, ikke? Ikke noget venstreorienteret eller noget af den slags der. Det var ikke det. Det skulle være poesi på den måde, at det levede sin egen verden, ikke? Og de der sådan, tekst-sessions, vi havde, de var eddermame seje. Det blev meget hurtigt til store filosofiske afhandlinger, når man kan forklare, hvorfor at man synes, at det ene er bedre end det andet i den her linje, ikke? Jeg tror, der var Jønsson, der sagde, poesi, det er at sige det, man ikke kan sige. Ja, nemlig. Det er det, vi skal sige. Ikke? Det er det, vi skal sige, det der ikke kan siges. Drop alt den der filosofisnak. Kom med en linje, der dur. Hvad med, da jeg gik ud over Langebro? En tidlig mandag morgen. Ja. Da jeg gik ud over Langebro, hvad så? Jeg havde jo set den der kvinde, der stod og græd. Så møder jeg en, der stod og græd, ikke? Okay. Hvis du tør, så kommer mig. Ja, yeah. Fine, mand. Den der, den blev sådan hængende, ikke? Jeg mødte en, der gik rundt med bål op. Hun var hjemme. Der prøvede vi første gang at synge om vores egen hverdag. Altså synge om de ting, vi så og hørte og oplevede. Det der var, det var jo, jeg havde set en dame, der stod og græd på Langebro, eller Knebelsbro. Det var, at vi gik forbi dæmonernes bord daglig. Og det var, at Jønsson havde set en frelserpige eller en vågen opdage et eller andet sted. Jeg gik forbi dæmonernes bord. Ud fra forbi dem og hilse på. Så hvis du tør. Så kom det sådan med tilråb, men aldrig ubehageligt, vel? Altså altid noget skægt, ikke? Ej, din langhånd hjem, nå, hvad? Har du fået noget spids i dag, du ved? Skal der have en spids og alt sådan noget? Interesseret for de lidt skæve eksistenser, de der var trådt lidt udenfor. Vi kunne godt identificere os med dem, jeg tror også godt, vi kunne forstå dem. Man var interesseret i den skæbne, hvad der foregået i deres liv. Ikke? Jeg så en kvinde, der løb efter sin mand. Hun havde så skønne. Men vi manglede stadigvæk en trommeslager. Bjørn var jo skrevet. Og der havde vi hørt en gut, der lige havde været oppe og spille et minut eller to eller tre på Bjørns trommer. Og efter at have prøvet nogle stykker, kom vi i tanke om ham, men vi anede hverken, hvad han hed eller hvor han boede eller noget som helst. Der var så et større detektivarbejde, der fandt sted der. Og
Men vi fandt dog frem til Søren Berlev, som var i England, men kom hjem her på torsdag. Og vi skulle rejse på lørdag op i træningslejren på Mors og øve til den første plade. Og det var det. Det var her nu. Det var seriøst. Det var der ikke nogen tvivl om. De ville frem i verden, og det ville jeg også. Det var sgu da ikke snakke så meget om. Det lå bare i luften, ikke? Fra dag et kunne jeg mærke, at der skete noget der. Så kommer man op sådan om morgenen og er glad, og kan vi starte en ny dag og spille noget musik, og nej, hvor fedt. Så står Frans ude i køkkenet og er pisse sur og ligner et eller andet blik af, at Kim skulle spille guitar, for han synes, han spillede dårlig guitar. Det ville Kim ikke finde sig i. Så sad man sådan der og sad og skulle skrive tekster, og nu har vi lavet den der. Der mangler nogle ord. Ej, det der, det kan man sgu da ikke synge. Ej, det holder ikke. Det er sgu da for corny, det der. Om Kim overhovedet kunne synge det, og om han skulle spille guitar eller ikke skulle spille guitar. Og så kunne vi lige sige, ej, slap nu af, altså. Og så var det en dag, det var så slemt, så tænkte jeg, det skrider jeg bare. Gider ikke. Det gider jeg sgu simpelthen ikke at høre på, det der. Så vadede jeg bare derude af. Det var en eller anden markvej, eller hvad det var, langt ude på landet. Faktisk ud af hele bilen og ud og lede efter mig og finde mig. Og få mig med tilbage igen. Der blev ikke lagt fingre imellem, kan man sige, ikke? Og det skulle man så lige vende sig til. Jeg synes ikke, det var sjovt at være så uenige, som vi var tit og ofte. Fordi det var så belastende, rent psykisk simpelthen, ikke? Men altså, vi kunne se, at det, der stod på spil her, det var altså... Det var mere dyrebart, end hvad vi kunne opnå hver især. Al den energi, vi lægger i det her, det må altså komme ud af knaphullerne på et eller andet tidspunkt. Og vi er blevet ved med at bokse med det der, med hvor vi skulle hen rent musikalsk. Jeg ville blues, og Kim ville højskolesangbogen, og vi måtte jo finde ud af at mødes et eller andet sted. Man kan også spille blues, ikke? Men jeg kunne da ikke lave noget af det, der var halvt så godt som det der, hvis jeg sad og spillede en blues, mand. Så spillede det nummer, mand. Din egen blues, din egen blues. Du pikker det derop. Du tager æbler, ikke? Så laver du det andet. Hvad? With a little help from your friends. Vi ikke prøver at give os i kast med det. Og du også måske kunne prøve at give os i kast med det, når du synger det. Okay. Og glemme det der med, at der har været så. Det ville ikke være ærligt, mand. Det ville være noget fint. Der kører det, ikke? Hun blev simpelthen indpået i mig, så ligesom... Ja, det er barndom, den er helt, man, den er helt naturlig for mig. Når jeg hører hende i dag, så græder jeg faktisk fuldstændig på samme måde. Det er sådan en helt varm ting. Altså, der er et eller andet... Der er noget glorie omkring det, som ikke er nostalgik, men sådan noget... Jeg kan ikke finde udtryk for det. Når jeg hører den musik, så siger jeg herre åbne døre, du ved, for damer, og så er nogle illusioner, der ikke er bristet. Det er det, du kan høre i den musik, man. Men der, hvor vi nogle gange altså for eksempel laver tekster, ikke? Og vi rammer ind i ting, hvor man tænker, nej, det skal have noget dybere, ikke? Mm. Men hun kan synge den. Ja. Hun kan fandme synge den, altså. Det er rigtigt noget. Det er rigtigt noget. Så havde vi et nummer, eller en melodi, men der var ikke, det var bare sådan noget, så det var sådan bare, det var bare backingen, der var der, ikke? Egentlig ikke nogen melodi. Jørgensen sagde hele tiden, at den skal vi have med, på en eller anden måde. Jamen, der er ikke nogen tekst, der er ikke nogen melodi, vel? Så kunne en anden deklamere henover, ikke? Snakke henover. Og så sagde han,
Mogens Mogensen der, han... Hvad med Mogens Mogensen? Mogens Mogensen. Ham fra Sofiegården. Ja. Se ham Drogenbold. Ja. Se, kan han skrive digte? Ja, ja, og masser af digte. Han var lidt ældre end os, men var af samme statur, sådan en romantisk dreng, som havde lyst til at have sjov og gang i. Og han var jo en fast bestanddel af Sofiegården. Og viceværende. Og jeg fandt jo lynhurtigt ud af, at den mand, han kan sætte ord sammen. Hvis man mødte Mogens Mogensen, så talte han nogle gange i det. Og nogle gange, så sagde han lige et øjeblik, og så havde han altid en notesblå, så skrev han ned og sagde, hey, må jeg se, hvad du skriver? Du søger solnedgang og stille hygge. Der er myg. Du drages mod havet. Der ser du mor i. Gennem skovene, mørke sale. Over markerne. Marker med kornmosglans. Der søger du hjem i din stue. Så tænkte jeg, okay. Han kan noget. Skæret fra de 40 vand. Du smider dig din dækstol i skæret fra de 40 vand, ikke? Det er jo fedt, prøv at sige, ikke? Vi skal bruge Mogens. Vi skal sgu bruge Mogens, fordi han har den digtriske åre, som vi godt kan bruge. Ikke nok med, at Mogens var sådan en ordekvilibrist, hvor vi sådan kunne snuppe nogle sætninger, han kom med ind imellem og få føjet med, og på den måde få lavet tekster. Jeg tror også, en ting, som var vigtig, var, at han var så meget ældre, end vi var, og havde en modenhed og havde levet et liv på de 7 verdenshave, og i det hele taget havde set sig omkring, og havde en livserfaring, som var langt større end vores. Og han kunne ligesom være med til at højne niveauet, også når han ikke selv bidrog med linjerne. Og så blev det bedre. Den type tekster med Gasolins musik, det synes jeg pludselig var noget enestående. Jeg var ikke i tvivl om, når den danske plade kom og de danske tekster, så var jeg ikke i tvivl om, at det var kæmpe stor. Vi er en Københavns beatgruppe, ikke? Og vi er... Vi har også kørt på det der koks med, altså, hvordan skal vi møde publikum, ikke? Mm. Og det er formentlig så blevet... Det der med, at vi så skulle tale om cover, pladeomslag. Så sad vi og drak en øl, og så snakkede jeg ville have, at vi skulle have et omslag, hvor vi var på, ikke? Ligesom The Beatles. Og det synes Frans og Jønsson var totalt uddateret, og Jønsson han spøgte et andet med, at vi var vist heller ikke særlig kønne, og det ville vist nok, det ville i hvert fald ikke sælge plader, at man så et billede også på forsiden. Og jeg tror, at Jønsson han så kom ind på det der med en Tintin-tegning, ikke? Og der kom vi så ud i et ordentligt uvejr også, ikke? Og så på et tidspunkt, så tog Frans en ølflaske fra en øl, han havde drukket, der stod på bordet, og så smadrede han ned i gulvet. Så den gik i 1000 stykker. Og lige det øjeblik der bristede det bare for mig. Der tænker jeg, nu kan det fandme ned med en opgave med ham, ikke? Så gik jeg ved lejlighed og sagde, nu er jeg ikke med i det orkester her mere. Det var jo ikke lige det, jeg synes var fedt, lige hvor de var på vej til, nu skulle der ske noget, ikke? Altså jeg mente jo, at nu var de på vej op til at virkelig komme totalt igennem. Så jeg tænkte, hvad fanden gør vi nu? Så lige pludselig en dag, så bankede det på døren, og det var Ole Frø. En af de utallige personer, der svævede som drabanter rundt omkring det her orkester her. Ja, men ikke lige kunne sove på slagbænken i natte. Jo, det kan da godt. Og så fik han også en klump op af lommen, du ved, han havde en guitar med, og så begyndte vi at sidde og spille. Og så Frø, han kendte en, der hed Thomas Grue. Ja, så var Thomas Grue der også, ikke? Så efterhånden, så var der et hav af sange, som Gasolin ikke ville bruge. Og vi holdt jo bare fest, ikke? Altså, Gasolin var jo work, ikke? Det var jo et arbejde, ikke? På en eller anden måde, ikke? Eller en slidsom ting, ikke? Hvor resultater skulle opnås her, der sad vi bare... Vi sad og spillede dagens melodi, ikke? De kommer aldrig hjem. For himlen stod på klem. Da de endelig nåede frem. Jeg
Nej. Det kunne være meget fedt, hvis nu de sange, som Kim ikke indspiller med gasolin, at vi så for eksempel laver en soloplade med det. Nu får Kim lov til at lave alle sine numre selv på en soloplade, og så kan I bare fortsætte med gasolin. Fordi der er jo ikke andre uoverensstemmelser, så lader ham dog for fanden få lov at lave det. Og det hopper de så med på alle sammen. Og så tror jeg heller ikke, de har regnet med, at den soloplade kunne blive til noget som helst. Lad nu barnet lege. Kærlighed ved første blik og en lille pose slik. La la la. Og et film vi aldrig så. Kærlighed ved første blik og en lille pose slik. Og en film vi aldrig så, da vi hen ad gulvet lå. Mit hjerte det klapper for dig, Maria. Og mit sind bliver blødt som banan, når jeg ser dig. Der kiggede jeg mig lidt rundt omkring i krogene og tænkte, er det her skjult kamera? Eller hvad fanden sker der, mand? Is this really happening? Is this for real, mand? Det kunne jeg simpelthen slet ikke identificere med. Så hvorfor forlade mig nu, Marie? Første elsker, lommefilosof, romantiker og naturalist. En charmerende jordbundenhed, der balancerer provokerende på grænsen til det infantile. Dagens mand i Skysovs. Mener, det er meget godt. Kan der siges mere? Kys mig bare en gang til. Du kan ikke sige nej, nej. Jeg må tilstå, at det for mig blev en overraskelse, at den blev det hit, den blev. Helt sikkert. Der har jeg så været helt forkert på et nummer. For det er mig, der har drømmene med til dig. Ja, det er. Det var os, der ligesom måtte se, hvad fanden. Der er jo noget om det, ikke? Og der er et eller andet her, vi bliver nødt til at tage med indenfor. For at kunne fortsætte, ikke? Jeg har jo lavet den plade, og fik et kæmpe afløb der. Det var jo godt set af Poul Bruun, ikke? Alten af havde lagt sig, ikke? Så det hele fik sådan lettere tilgang, hvorfor også den anden plade, vi lavede sammen, var nemmere at lave. Nu er vi endelig kommet op af kælderen, altså, ikke? Havde fået en god impresario, og Rocco, der lavede Tomme, der lavede lyd, ikke? Lige pludselig så var vi en noget, der lignede en familie. Så skulle fanden opleve sådan et orkester, ikke? Men ved du hvad, jeg tror bare, du skal klinge på dem derfra, altså du skal ikke stoppe dem. Hvad vil jeg klinge? Der. Ja, det er altså en figur. Bare den store klinge, ja. Er det okay? Skal vi ikke prøve det en gang til på den måde? 1, 2, 3. Vi svinger helt ud til venstre, og overhaler behældigt en svækker. Lige pludselig vælte det bare med folk, helt uden ens egen forventninger om det, ikke? Andet end om, nu spiller vi job, der kommer med lokken og mennesker. Det blev det ned igen. Lige pludselig så var der folk der, hvor vi kom, og selvfølgelig telefonen ringede, ikke altså. Og men ikke til os, men vores første manager, der hed Bjarne Kampby. Altså han kom i glædestrålen og sagde, nu ringer de selv. Jeg skal ikke være opsøgende. Vi har et nogenlunde samspil. Vi kender hinanden så godt nu, så vi kan være nogenlunde sikre på en scene, så folk ikke skal krumme alt for meget til. Vi har holdt sammen i 3 år, og så sker der altid automatisk noget, hvor man sgu alligevel kommer til at sige folk noget. Og der er sgu et samspil der og et eller andet, og jeg tror, vi gør nogle folk glade. Altså, jeg tænker som regel, ikke? Altså, jeg er bare, du ved, så godt jeg kan, ikke?
er der, hvor det er, ikke? Det går sådan mægtigt op i også, også alle de andre aspekter af musikken, ikke? Altså, det er en helt, det er en helt firma, sådan ting, altså, med, med hele den forretningsmæssige gang, ikke? Og drift og omkostninger og haløjse og alt det der, ikke? Altså, der, der er så meget, ikke? Det, jeg vil have ud, det er bare min lyst til at stå og køre den op med folk, ikke? Og komme ind et sted og høre ens plade køre, sådan noget, ikke? En form for selvfølgelig, måske. På en sommerdag og i silende regn, lister en præst med sin leg. Vej over mus og en salve fra Rom, men kirken var tom. Det, der sker, er, at vi for øjeblikket er på besøg i Rosenbergstudierne i København, hvor Gasolin er i færd med at indspille deres nye LP, deres anden LP. Ja, hvem har ellers været her for at bidrage til pladen? Der var de der to Birgit Brygsøstre i går til at lave nogle kor og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Men det var fedt. Det var meget lækkert. Altså at få de der damestemmer på nogle af tingene, det kan jeg godt lide. Og mixning, det skal jo foregå i London, ikke? Ja, forhåbentlig. Ja. Hvem skal med derovre mixe? Skal nogen fra gruppen også? Ja, de tager over alle sammen. Så sendte de bare mig over. Så hvorfor skal jeg? Men Frans påstår jo, at det var fordi, at hvis ham og Kim tog det over, så ville de komme op og skændes om, hvad der skulle ligge. Jeg kom ind i et tilfældigt studie i London, og og så mødte jeg en mand, der hedder Roy Thomas Baker. Og temmelig uforskammet, da han hører pladen, så siger hvem fanden har optaget den her plade? Det er jo overhovedet ikke separeret. Og jeg sad og skabte sig lidt, og jeg hørte lidt på ham, og tror jeg på et vist tidspunkt sagde, hold nu din kæft, ikke? Altså, du skulle da ikke ansætte til at sidde og række vores ting ned. Du kan da bare mixe den. Ellers så tager han sgu da bare med hjem i Danmark. Åh, godt ord igen og sådan noget. Men altså, han mixer den her plade, og var meget uinteresseret. Altså, han var virkelig målløs, som sådan nogle englænder kan være derovre, hvor dårligt den var optaget. Det interesserede ikke mig, altså. Det var jeg ligeglad med, ikke? Altså, for mig kunne det lyde som en skraldespand, bare sangen var der, ikke? Og så kom de tilbage, og den plade, det, jeg kunne godt høre, den kom godt ud af højtalerne, ikke? Jeg kunne godt høre, at der var et eller andet. Det kunne jeg godt høre. Den session, vi havde med ham, var faktisk noget af det sidste, han havde tilbage med det studie, han var ansat på. Derefter, der begyndte han for sig selv. Og der fandt han Queen, og det blev jo den der verdenshit, som det blev, ikke? Han var også den, der var med til at producere Bohemian Rhapsody. Jeg sagde, producere, hvad er det for noget, ikke? Altså, jeg kendte ikke alle de ord der, vel? Ja, det er sådan ligesom, forklarede Jørgen, så ligesom en teaterinstruktør, der i scene sætter stykke. Nå, okay, ja, okay. Skal jeg så fortælle os, hvad vi skal spille? Nej, jeg skal bare sådan hjælpe os på vej, ikke? Med lyd og dit og dat. Lad os se, hvad han kan. Lad os få ham over, hvis han vil, ikke? Han kunne godt bruge 3 timer på Jønssons bas, ikke? No. Play with Charlie. Det var Søren Balle, han blev kaldt for Charlie, ikke? Hey, Jønsson, play with Charlie. Just strum along, du ved, ikke? Og så, maybe you should go, don't. Og så med Frans der. What? Og mig ud af pilpe på min forstærker. Hvad laver du ved min forstærker, du ved? What the fuck are you doing, du ved, ikke? It's just a little... Han vidste godt, jeg var en idiot, ikke? Så lige ud og få den til at lyde 5 gange bedre, du ved, ikke? Og så indtil igen, du ved. Så, nå, gud, fantastisk, ikke? Nå, det må jeg da nok sige. Er det mig, der spiller her, ikke? Det var lørdag aften, og badet, det var lige begyndt. Han var ikke ude på at få det til at lyde, som han ville have. Han var ude på at få banen til at lyde optimalt. Der var nok at tyse, det er pølsebrød og meget, meget mere. Hele sætten kropte op, der kom stadig flere og flere. Der var Inge og Katinka. Smukke Charlie. Det var lørdag aften, og fattet det var godt i gang. Yeah. Forstærkerne de larmede, idolerne hoppede og sprang. Yeah. Drøjt hun var bare på kaj, og drengen sagde aldrig nej.
kom en anden dimension ind med Thomas, det må man sige. Han var en virkelig helvedes god producer. Jeg er helt sikker på, at Gasolins helt store gennembrud kom der også på grund af den lyd. Fordi da vi udsendte den, der hed Gas 3, der var vi oppe og sælge de der 40-50.000. Og det var jo fuldstændig uhørt på det tidspunkt. Fuldstændig. Han havde punket så meget, og især mig, ikke? For at lave dårlige melodier. Lousy tunes. That tune could only work in this peasant country. Alt sådan noget, du ved, ikke? Arrogant, engelsk kaløjse, ikke? Og jeg sagde, ja, ja, du, din snobbede englænder og sådan noget, ikke? Men selvfølgelig gik det ind, ikke? Jeg havde hørt det der nummer med David Bowie, der hedder Is There Life on Mars? Og så tænkte jeg, hvordan, jeg skal lave et nummer, der går i samme rille på en eller anden måde. Jeg tog et tilfældigt tog ned til Madrid. Til solen også var oplig. Hun stod på ved Gare du Nord, og jeg slog blikket ned. Er det, hvad man kalder kærlighed? Man kan sige, her kunne der godt være et kor. Nej, det kan det ikke være. Men jo, der kan godt være et kor her. Og så insisterede han på at blive ved. Så nej, den der stemme, den er preussisk. Det kunne jeg ikke. Find noget kvind og noget andet og gå ned. Hør, stop der på, så sig. Den er god. Og Jønsson på sådan tredje år der, sådan noget, det var Roy Bakers idé. God idé. Helt i år. Han kunne også godt forstå vores energi, tror jeg. Det kunne han. Jeg kan godt se, at her er der nogle mennesker, som vil noget, og de brænder for det. De vil virkelig det. Men det lød næsten som et skrig, da drømmen var forbi, og hun forsvandt på perron Gardenor. Men skønt vi skilles, er det ikke helt forbi, for jeg vil aldrig glemme dig. Og det håb og den tro, jeg havde på det bane, det var fuldstændig lykkedes. Lige pludselig så var det sgu alle mennesker, der havde dem, ikke? Jeg mener, vi endte jo med at sælge op på 250.000 plader, ikke? Højdepunktet, som jeg sådan mindes, det er sådan noget, i Aalborg, så står man og spiller og sådan noget. Ser overhovedet ikke op, og er fuldstændig optaget, det man sidder og laver, og så lige pludselig gik op, så hele salen står op på, nærmest på ryggen af alle stolene, og fuldstændig op under loftet, ikke? Uden man nærmest havde opdaget det. Der er de så jo begyndt at få rigtig meget succes og spiller for en stor hal. Frans står i det der stramme glimmertøj, og så går Kim ind bagfra og bukker sig helt ned og stikker hovedet op og løfter ham op på sine skuldre. Han har fået status og power, og de er godt klar over de andre, at det er ham, der
der kører med klatten på en eller anden måde. Det kan ikke være anderledes. Når vi spillede i provinsen og efter koncerten og fik nogle godnatdrinks eller noget, ikke? Så kunne vi snakke sammen. Og hey, der i aften, der, lige der, hvor du gik over i A og så videre, snakken drejede sig hele tiden om musik. Lige så snart vi kom ind på værtshuset, så kunne jeg godt droppe alt muligt snak om hvad som helst. Fordi så var det bare sket, altså. Så blev altså, folk kastede sig over os, ikke? Og selvfølgelig nogen mere end andre, og Kim var specielt midt på der. Vi kunne ikke føre en samtale sammen. Det kunne vi ikke. Det var helt umuligt. Jeg gik jo altid op på Kodefod skole og hentede tøj. Så jeg havde ikke været i tøjbutikker i flere år, vel? Og så jeg husker en dag, jeg kom op på Kodefod skole. Og så sagde damen, jamen Kim, du kan da ikke komme her og hente tøj. Så sagde jeg, hvorfor kan jeg ikke det? Så sagde hun, der står der i avisen i dag, at I er rige. Rige, sagde jeg, vi skulle da ikke rige. Det var underligt for mig, altså må jeg nok sige. Lige pludselig var man ikke en gadedreng længere, vel? Jeg kan huske, at jeg gik ud fra Kofod skole, så kan jeg huske, det sådan lige gik igennem hovedet på mig. Hvad skal jeg nu skrive om? Altså, hvad skal man nu lave tekster, ikke? Nu kan jeg ikke skrive tekster om at være en bums, eller hvad vi nu skrev om på det tidspunkt. Nu må jeg finde på noget andet, ikke? We'll take a plane on a rainy day. Så vendte jo de gamle drømme tilbage, som vi egentlig havde haft lige fra starten af, nemlig at være et internationalt orkester. På det tidspunkt, hvor de udsendte Gas 5, så var de så kæmpestore, så de lyttede faktisk ikke til ret meget andet end dem selv. Nu var de sgu så store, så nu kunne de gå på vand. Jeg tror ikke, at Poul Bruun han troede på det. Det tror jeg sådan set ikke. Nogen i vores omgivelser gjorde, ikke engang vores koner, eller nogen som helst. Men i 76, der tog vi så på en tur til Amerika, trumfede igennem mod alles vilje. De ville jo stå på Broadway, og de skulle alle sammen klappe af dem i Amerika. Altså, de ville jo ikke bare være stjerner i Christianshavn, de ville fandme være stjerner i hele verden. Og jeg kunne da ikke andet sige, fint, så gør vi det. De var kommet i paradis. Det var fransk. Og fransk glædede sig til at vise dem. De andre var der før, ikke? Men altså at vise alle de der højhuse og det hele. Det var altså de skyskraver, det var fuldstændig et trip. De var simpelthen så forgabte, så de var totalt ukris. Yeah, right, there we go. Hello. Yeah, yeah. Since I was 12, when I heard Elvis, Little Richard, saw the movies, right? Way back in Copenhagen. Oh, wow, man, what a groovy place, okay? Then when I came there, it was like I'd been there before, you know, a déjà vu, right? Each piece is from one of my friends. That's how I got it. I love it. I need a little power from my friend, you know, to make it. Vores første job var i San Francisco. Og det første job, vi kom ind, det var sådan en stor hall, og vi kiggede jo spændt igennem det her lille hul ind til scenen, eller ud til salen, ikke? Og der sidder Zero. Et kvarter før vi skal på, og vi er godt klar, nå for søren. Okay, lidt sådan smukke tempo. Lige der. 1, 2, 3. Så kommer der 6 mennesker. Hey, det er en start. Det er en start. Hvis vi så har sunget 1 eller 2 numre, så lyder det helt tørt nede for salen. Så syng dog på dansk! Og der blev Kim stedet. Nej, fuck nej, jeg syng nu. Fand mig kom i Amerika. Syng engelsk. Så sang på engelsk. Så det er 6 danske søfolk på vores første job, ikke? Og sådan var hele Amerika-turen. Vi spiller i, jeg tror det hedder Whiskey & Go-Go i LA. Der er op til flere scener, hvor man sådan kan vade fra scene til scene.
Sådan så der spiller de, og der spiller de. Og der går sådan nogen forbi, og så siger sådan nogen, de sådan... Skulle det nu være noget? Går forbi sådan og ryster på hovedet, ikke? Der er det altså noget med virkelig at bide tænderne rigtig godt sammen, ikke? Sådan var det hele. Det her, det går ikke. Det går ikke. Det gør det ikke. Bortset fra den allersidste job, da vi kom til New York og skulle spille der, der var der blevet gjort noget. Det var fantastisk at køre ind i New York City og finde gasolinplakater all over the fucking place. Det var virkelig fedt. Nu skal vi spille en gang i New York, og Frans var jo helt vildt. Det var hans hometown, eller hvad han kaldte det. Vi kan, hvis vi spiller godt, og folk kan lide det, ikke? Så kan vi få tælleapparaterne til at køre, ikke? Og så blev det aflyst, ikke? Ja, det var ligesom, okay, også det. Og ja. Man kan sige, at vi fandt ud af, at det var ikke lige vores tur. Så vendte vi hjem, og så var vi på en Danmarksturné, og det var jo rart, fordi det var succes. Det havde vi altså ikke haft i Amerika. Så det var jo skønt at mærke det varme vand igen. Og selvfølgelig var det jo blevet ordentligt at komme hjem og en gang spille, og spille for et publikum, der var der. Jeg havde jo ikke været der i halvanden, altså to måneder. Men vi skulle altså også tjene nogle penge, for vi havde ikke en klar. Vi har brugt alt på den Amerika-tur. Er der mange penge i den? Der er temmelig store penge involveret. Godmorgen, herren Funke. Og så sagde Frans Thorbjørnsen. Altså Knud i den periode var vel nok den mest seriøse og den højst betalte koncertarrangør i landet. Han var den, de store udenlandske navne henvendte sig til. Blandt andet Stones for eksempel. De var ikke i tvivl om, hvem de skulle henvende sig til med deres Europa-turné. Det, jeg forsøger på at gøre nu, det er at koncentrere mig om vældig få artister. Men til gengæld store navne, store artister. Og så er det er bedre for artisten, det er bedre for mig, at vi altid arbejder sammen. Knud lagde overhovedet ikke skjul på, at han var kyniker og han var pengegrisk. Så der var ren rør og trutte i. I dømme. Ikke? Ja, så er vi det, du ved. Det er fint. Og du er grådig, Knud. Ja, det er jeg. Jeg kan godt lide at tjene penge. Og sådan kørte det. Men det, han lavede, det var der ikke noget galt med. Det var fuldt ud professionelt. Man får sin egen scene, sit eget lys. Og der kører lastbiler i forvejen og stiller op og går ved, ikke? Altså, vi kunne bare ryge cigaren og møde op til lydprøven og brokke os lidt. Og så, når det så ellers var i orden, så kunne vi jo så gå ud og spise en fin middag og komme tilbage og starte koncerten præcis kl. 8. Ja, lige pludselig var vi i en karavane, så kørte der jo lige pludselig en lastbil med gearet. Og vi skulle så køre afsted i den der Hanomag der. Men det var sådan lidt underligt at køre afsted i den, når den var halvtom. Fordi der var kun os, men der var ikke noget gear. Og så sagde Frans, hvad med en limo? En limo, hvad er det? Ja, en limousine. Men så kan vi jo ikke ligge og sove, så kan man kun sidde op. Ja, hun kæder afsted, ikke? På den sidste lange tur, der var jeg altså ude i brækposen nogle gange. På den sidste lange tur var det hårdt for everybody. Men det var hårdt. 56 job på 3 måneder, mand. Men det var sgu ikke hårdt for mig. Nå, det er ikke det fysiske, jeg snakker om. Det, jeg snakker om, det er i så lang tid, at ikke have den evne til at have kontakt med nummer 2000, der står dernede. Og hvis du ikke har den, så længe du fager mig tilbage til de små klubber. Ja, så det er sgu trættende at være superstar på en eller anden måde.
hvad det angår, ikke? At man ligesom er tvunget til det store der. I virkeligheden elsker du hans stjerne. Sikke noget fint. Altså, du har da været den, der nemmest har kunnet tage det hele tiden at spille i idrætsalder, altså, som er kæmpe store. Du har en eller anden evne til at gøre det. Altså, det har da været hårdest, altså, det kan jeg da fornemme hos mig og Kim. Vi spiller bold mod facaden. Og så med et, der ryger min død. Jesus Christ. Vi bliver mere hårde i filmen. Hvad skal man sige? Mere målrettet over for publikum. Mere sådan, måske mere beregnende, uden egentlig at have gjort os det klart. Ikke? Hvis jeg nu gør sådan, hvad sker der så? Ikke? Hvis jeg nu gør sådan, mere selvbevidste på en lidt kynisk måde. Ikke? Det var ikke så godt. Det behøvede vi ikke. Og det er jo den store poetiske opgave for et hvert menneske. Ikke? Det er at bibeholde det bløde derinde. At det ikke forsvinder, at det ikke bliver til en hård sten. Ikke? Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Da de kørte ham væk, sagde mor til mig. Man kunne godt mærke på Kim, at han nok syntes, at det var mere interessant at spille med hans såkaldte fritidsband, end at spille med os. Han tog jo ud og spillede med de dårlige kammerater, ikke? I det der hed Starfuckers og så videre, ikke? Og det var jo der, at han ligesom fik prøvet af sin egen komposition af sine egne sange osv., ikke? Og kunne se på et tidspunkt hen ad vejen, efter flere år, var det jo så også, at nu kunne han godt klare sig selv. Nu kom der folk nok til, at han bare kunne fortsætte den vej, ikke? Og det var jo det, han gjorde. Det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men jeg har det da nogenlunde her på Østre Gasværk. Men jeg kan også huske, at Kim han kom med nogle nye ting. Meget ala Kim Larsens solo, og sagde, det gider jeg sgu ikke, altså. Det er altså for poppet, og så skulle jeg sidde bum, tak, bum, tak, bum, tak, bum, tak. Ej, det gider jeg altså ikke være. Hvis det er den stil, ikke? Kim han så ville, men det gad jeg ikke. Jeg tror ikke, at jeg var den, der ligesom havde nogen fornemmelse af, at det var ved at slutte. Men vi var nået til Bornholm på Gæstgivergården, og så lige pludselig om aftenen, så går der altså gang i den der snak med, at nu er ballet forbi. Var I alle sammen enige om det? Nej, ikke helt. Så tror jeg, at Frans han var den, der var mest for, at det ikke skulle stoppe. Jeg var rimelig besluttet på, det var fint. Og det var Kim også. Jeg ved egentlig ikke, hvad Willy han tænkte. Jeg havde det meget let med at slutte. Jeg synes, det var fint. Det passede også mig særdeles godt. Vi havde spist hinanden op. Vi var færdige. Vi var drænet. Vi kunne ikke lave mere sammen. Jamen, sådan var det. Jeg synes rent musikalsk, og det er jo det musikalske, der er jo først og fremmest havde min interesse, ikke? Der kunne jeg se, at vi var på vej et sted hen. Man kan høre, at der rent musikalsk er ved at ske et eller andet. Jamen, hvad er det så, du vil? Hvis vi havde kunne etablere en situation, hvor vi kunne have stoppet turnélivet og alt muligt andet fisk og ballade, man koncentrerede sig om musikken og lavede en plade mere. Det kunne jeg godt have tænkt. Frans, prøv at høre her. Vi er færdige. Du kommer ikke med nogle flere nye numre, altså på den måde. Du kommer i hvert fald ikke med nogen lige nu.
Jeg kom med meget lidt, men Kim er kommet med mest. Og Kim har lyst til at prøve noget andet. Hvordan vil du have, at vi skulle lave flere plader sammen? Jeg synes, at vi musikalsk havde noget til gode. Hey, halløj. Virkeligheden, halløj. Vi er lige her. Vi sidder i alle en gæstgivergård. Jamen, så tager vi den, og så får vi vendt den forhåbentlig, og så kører vi videre. Halløj, hvad sker der? Og så kunne du... Altså, Frans kunne være meget grundig og stædig, når han skulle argumentere. Jeg tror, han var helt ude på, at... Jamen, så kan han da både gøre det ene og det andet. Hvordan? Og til sidst var det også sådan, mener jeg, at jeg på et vist tidspunkt sagde, at Frans, jeg har heller ikke lyst til det. Altså, jeg vil også gerne holde op. Det er ikke kun et spørgsmål om, Kim holder op. Det er Kim og mig, der vil holde op. Hvordan skal vi så lave flere plader? Nå, okay, ja. Jeg kunne godt mærke, at den aften var det... Det var den aften, hvor beslutningen blev taget. Det var det helt sikkert. Og at den var uigenkaldelig. Der var ikke noget med, at vi sådan kunne mødes i eget regi senere og ligesom sige, ah, helt ærligt og da-da-da. Løbet var kørt. Det var der ingen tvivl om. Da vi så er blevet enige om at opløse orkesteret og har vendt os til tanken og begyndt at tænke på, hvad skal vi så nu? Hvad gør vi nu, Lille Du? Og regner vel med, at der er penge i kassen til, at vi sådan hver især kan få fodfæste med, hvad vi nu end måtte få fat i og begynde på og så videre. Til pludselig at opdage, at der ikke er en øre tilbage i kassen. Tværtimod vælter regningerne ind, og der er ikke en krone. Den mand, vi havde sat til at passe på pengekassen, som var direktøren i firmaet, og som vi havde fortalt, at han bare skulle betale regningerne, betale skattefar, og i det hele taget ikke lave noget Glistrup eller noget som helst, han havde bare formøblet hele lortet. Så 3 måneder efter, at vi var opløst, der kommer jeg gående ind på socialkontoret på Christianshavn og går ind i venteværelset, hvor den hårde elite fra Christiania sidder, plus grønlænderne nede for torvet. Og da de ser mig komme ind i venteværelset, så kigger de målløst på mig og siger, hvad fanden laver du her? Hvortil jeg måtte svare, det går op og ned i showbusiness. Skide værd med det, for man fanget er frit på lårlej. I dag har
Sommernat i spejlemandens tag.